Hej sammen og velkommen til den her video. I dag starter vi Maria med igen. Vi skal lave 7 second challenge. Jo, det er det. Og vi har fundet på 7 ting på vores mobil. Og så har vi 7 sekunder til. Så ja. Skal bare komme i gang. Skal vi slå om hvem der starter? Eller hvem der bestemmer hvem der skal starte? Ja. Okay. Og det er på nu? Nej. Okay. Sten, saks, papir. Okay, du starter med at skal gøre noget. Okay. Syng Lille Peter Edderkop, og så skal de. Er klar? 3, 2, 1. Det er da mega underligt. På grund af så går du ud af noget, og så går du ind på noget igen. Fordi syng Lille Peter Edderkop. 3, 2, 1. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skylde Peter ned. Så kom solen og skylde Peter ned. Jeg kan fandme ikke huske den sang. Bort. Der fik du et minus. Okay. Så er det din tur. Mm. Du skal løbe ud og fylde vand i den her flaske helt op til kanten, og så kommer ind med den igen. 3, 2, 1. Ja, der er allerede gået 7 sekunder. Nå, så er det mig. Og jeg har set noget dertil. Så der. Bare 7 sekunder til at sige 5 gode ting om mig. Du spiller fodbold, du har samme interesser som mig, du sidder og leger med, så Til noget af det. Der fik du også en board. du fik da din board. Ja. Okay. Så er det noget vand. Er du klar? Ja. Du skal løbe ind på dit værelse. Tag alle dine kasketter på. Kom ind her igen. Og sig hej. Okay. Hvis du vinker. 3, 2, 1. Der er allerede gået 7 sekunder. Der er allerede gået 7 sekunder. Hej. Du mangler faktisk en, på grund af, at jeg har lagt en af dem over på din seng. But. Så er det dig. Ja. Den skal ikke. Du har 7 sekunder til. Aha. Ja, sygt nu. Til at gætte de 3 spillere, jeg tror bliver nomineret til Ballon d'Or. Messi, Ronaldo. Så. Det nåede det ikke. Det var Messi og Ronaldo og mig. Messi, Ronaldo og Bale. Nå. Den fik du forkert, but yes. Jeg kan godt lide, det var but. Det er sjovt at sige but. Vi har ikke klaret nogen af dem endnu. Er du klar? Mm. Du skal tage bolsjeposen og binde knude på den. På 7 sekunder. 3, 2, 1, 2, 3, Nu er det knude. 4, 5, 6, 7. Jeg kan ikke finde ud af en knude. Det klarede jeg ikke. Nej, but. Du har 7 sekunder til at nævne mine 4 yndlingsbær i rækkefølge. Hvad? Du har 7 sekunder til at nævne mine 4 yndlingsbær i rækkefølge. Bær. Ja, altså. I rækkefølge. Ja. Men det kan man sgu da ikke. Jo. I rækkefølge. Ja, efter hvad jeg synes. Altså, så den bedst kan lide nummer 1. 3, 2, 1. Jordbær. Kirsebær. Hindbær. Blåbær. Det er en bællerbær. Nå. Det tænker jeg ikke over. 10 stykker. Det er nok ikke særlig gode til det her. Okay. Er du klar? Jo. Tag din sok af og slik på din store tog. 3, 2, 1.
har gjort det. Jamen, du skulle også tage den på igen. Det sagde du ikke. Nå, men det var også meningen, at du skulle tage den på igen. Den tæller. Nej, den gør ikke. Så vil jeg have et omforsøg. Okay. 3, 2, 1. Ej, så vinder den forkert. Skidt. Sådan. Det klarer jeg ikke. 10 sekunder. Hvad er det sgu da? Okay, du har... Er du klar? Du må ikke bruge lommeregner. Du har 7 sekunder til at regne 7 gange 9. 7 gange 9. Stop. Har du gæt? På den. Jeg tror... Så tæller den ikke. Nej, slap da af. Så skal du også sige dit endelige svar. Ja, slap af, mand. Okay, 63. Det er rigtigt. Det Det er mig. 1-0 til mig. Det er mig. Nå. Det fik du korrekt. Tag dine sko på. Skal jeg også binde? Nej, jeg tager bare sko. Nej, Jeg skal bare tage sko på. Er det det? ja. Okay, 3, 2, 1. Ja, du gør sådan på 8 sekunder. Nej. Nu har jeg lige fået den smarteste sko på. Plus, ja. Nå. Min sidste. Jeg kan også synes godt til at sige mit fulde navn. Emil Dalby Rosenlund Nielsen. Ja. 2-0. Så har jeg det sidste. Maria, hun har vundet, men... Jeg har en sidste. Det er det sidste. Du mangler 2. Du sagde, at du skulle skrive 7 op. Ja. Ja, har du skrevet 7 op? Ja. Så er du slet ikke for meget. Nå, godt. Så får jeg bare de 2 der. Okay. Hent din nye bold. 3, 2, 1, 2, Og fanden den anden 3. 4, 5, 6, 7. Den er så udenfor. Det er øjenfælder. Det er et dag. Hvad? Det er et dag. Det er det, der er. Okay, sidste. Nå, nu bliver. Skriv. Jeg har ikke noget papir. Så bare tag Avisen. ja, med sprittusen. Okay. Skriv på altså ordet eller sætningen, jeg er mærkelig. Okay. 3. Nej, du skal sætte dig ned. 3, 2, 1. Ja, der er gået. Og jeg er bare for Den er Maria 2-0, så hvis I godt kunne lide videoen, så smid lige en thumbs up. Hvis I ikke kunne lide videoen, så smid dislike. Men det gider vi kan. Nej. Og hvis I gerne vil have Maria med igen, så skriv ned i kommentaren. Og følg mig på Instagram. Navnet står dernede i beskrivelsen. Og så ses vi i næste video. Hej hej!